Naalakkersuisut har lige udgivet en redegørelse om mulighederne for at fastsætte en fattigdomsgrænse. Med redegørelsen vil de skabe større fokus på fattigdom. Hvorfor er det nødvendigt? Hvorfor skal vi sætte en grænse på fattigdom? Hvorfor er der behov for lighed i Grønland? Det er blandt andet disse spørgsmål, vi skal debattere i aften. God fornøjelse. Først skal vi lige se nogle tal fra Grønlands statistik på, hvor mange i Grønland, der har en årlig indtægt på under 100.000 kroner. Fra 2011 til 2015 var der 1623 økonomisk udsatte personer, der havde en indkomst under 50% af medianindkomsten, og det er 4% af landets befolkning. Børnetalsmanden har på sine rejser oplevet fattigdom på tæt hold. Det er stressende og hårdt for sjælen, for familier at leve fra dag til dag og rationere, ikke kun for de voksne, men også hos børnene. Og det kan også skade børnenes læring. Hvad er det værste, du har oplevet under dine rejser omkring fattigdom? Jeg kan huske en enkelt dreng. Vi arbejdede med børnene, og efter så fik de klistermærker. Og den ene dreng, han var rigtig glad for klistermærket, men han havde en sko med et hul. Han brugte klistermærket til at dække hullet til på sin sko. Og jeg husker særligt en anden historie omkring mel. Der var en person, der brugte mel, som der var brugt til at lave lomvier, som der var masser af fjer på melen, og hun brugte melen til at lave pandekager den dag, for at børnene kunne have noget at spise. Så nogle voldsomme ting støder vi på. Og vi støder også på børn, der, hvis forældre ikke har råd til at købe varmt tøj til dem, når der er koldt udenfor. Vi stødte også i en anden lille by på en masse unge piger. Det var noget, skolen fortalte os om. Det var, at deres forældre, eller dem de boede hos, ikke havde råd til at købe bind til dem, når de fik deres første menstruation. Naalakkersuisut har lige udgivet en redegørelse. Tror du, den vil hjælpe? Jeg tror, det vil være et rigtig godt værktøj, hvis politikerne kan finde et fælles punkt, noget de er enige om, til at måle fattigdommen, så synes jeg, det er det et godt første skridt. Og det er vigtigt, at man ikke kun ser på indtægter, men også ser på levevilkårene. Og det er også det, man gør i den her redegørelse. Så det synes vi er et rigtig godt udgangspunkt. Naalakkersuisut for sociale anliggender og Randi Vestergaard Evalsen, formand for Demokraterne. Sara, hvorfor er det så vigtigt at holde øje med at sætte en grænse for fattigdom i Grønland? Det er vigtigt for at skabe mere lighed i Grønland, fordi der opstår der større tryghed. Og større lighed baner også vej for, at man
er bedre til at overkomme udfordringer i sit liv, og det stiller samfundet stærkere. Så det er et af vores vigtigste mål i Naalakkersuisut, at bekæmpe ulighed. Hvor stort tror du problemet er i Grønland? Fattigdom og ulighed? Når vi rejser i hverdagen i bygder og byer, kan vi se, at der er rigtig stor ulighed i Grønland. Det er også meget klart i de større byer, men også i de mindre byer og bygder. Tallene er begyndt at se bedre ud, men sammenlignet med de andre nordiske lande, så har vi rigtig stor ulighed i Grønland, så vi har stadig rigtig meget arbejde foran os. Og vi skal have værktøjer og måleredskaber til problemet, så vi kan følge det fra år til år og holde øje med, om vores politiske indsatser virker. Så det bliver forklaret grundigt i den her redegørelse, hvilke ting vi skal være opmærksom på i forhold til at fastsætte en politisk grænse for fattigdom. Randi, I sidder i opposition i Inatsisartut. Hvad mener I om denne? Som sagt er det et meget grundigt stykke arbejde, og som påpeger både fordele og ulemper og ting, man skal være opmærksom på og påpasselig med. Jeg synes, den indeholder rigtig mange gode ting. Men i forhold til at fastsætte en grænse for fattigdom, så skal vi også opsøge flere ting, vi skal være opmærksom på, og hvilket arbejde vi har. Så det er et rigtig stort arbejde, men jeg synes, redegørelsen er meget vigtig, og det er også vigtigt at debattere politisk, så vi kan debattere politisk bedre, hvad fattigdom egentlig er, og hvem det er, vi snakker om, når vi snakker om fattigdom. Så det er et godt stykke arbejde, men der er mange ting at være opmærksom på. Sara, hvordan skal vi sætte en grænse på fattigdom? Det er det, vi skal diskutere politisk. Og et af de vigtige konklusioner i redegørelsen er, at ved at fastsætte en grænse for fattigdom, hvis vi gør det, hvilket jeg mener, vi bør gøre, så er det ikke noget, der skal ændres fra valgperiode til valgperiode. Vi skal lave en samlet politisk grænse, hvor vi tager udgangspunkt i samfundet, og grænsen skal bane vej for bedre velfærd. Og ved at sætte grænsen, så kan vi også skabe sammenhæng i forhold til mange andre indsatser, vi har gang i, og så kan vi fortsat vurdere, om de her indsatser virker, og fortsat udvikle dem. Så er det så sådan, at vi skal give de fattige flere penge? Det afhænger af, hvordan grænsen bliver fastsat. Men det kan bruges som et måleredskab. For eksempel er der en fast grænse på støttetilskuddene fra det offentlige, for eksempel pension. Og på trods af, at de får de her tilskud, så også ser vi, at de oplever udfordringer i hverdagen. Men ved at fastsætte en grænse for fattigdom, så får vi et bedre overblik over, hvor det er, vi skal placere, hvem det er, vi skal give den offentlige støtte til. Konsekvensen behøver ikke at være, at vi bruger flere penge som offentlig støtte. Det afhænger af, hvem vi skal bruge pengene til. Hvad er I bekymret for, Randi, i forhold til grænsen?
Hvis vi skal overkomme fattigdom, så skal vi være opmærksom på, som vi har set andre steder i verden, så skal vi højne uddannelsesniveauet og skabe flere muligheder. Pengene de skal bruges på folkeskolerne og uddannelserne, så vi skaber flere muligheder, så flere tager en uddannelse. Tallene her viser for eksempel også, at under 1% af de uddannede er arbejdsløse. Så der er en stor forskel på uddannede og uuddannede. Fra demokraterne har vi altid troet på og tror på, at uddannelse er vejen til at have flere penge i lommen. Så det er vores holdning, at det er den bedste løsning. Det er at højne uddannelsesniveauet. Vi ved alle sammen, at et menneske selv er ansvarlig for sit eget liv. Er det så ikke den enkelte persons eget ansvar ikke at være fattig? Ja, men som vi hørte lige før, så findes der børn i Grønland, som lever under fattigdom, som lever i fattige familier. Så vi har et ansvar samlet set på befolkningen samlet set, at skulle hjælpe til. Tal og undersøgelser fra andre lande viser også, at ved at skabe større lighed, så har personer bedre mulighed for at overkomme dårligt velfærd eller en dårlig livsstil. Så jeg er enig med Randi i, at vi skal give flere muligheder for at tage en god uddannelse og bane vej for et bedre liv på den måde. Men de virkelige vilkår er også, at rigtig mange børn, ligesom Mio også nævnte lige før, har så mange problemer i hverdagen, at de for eksempel er sultne eller er utrygge i hjemmet, og derfor ikke har særlig god mulighed for at lære i folkeskolen. Så det er noget, vi skal se på samlet politisk, hvis det skal lykkes. Hvis vi skal højne uddannelsesniveauet, skal vi også se på fattigdom. Så når I ved mere omkring fattigdom, hvor realistisk er det så at mindske fattigdom? Det kræver rigtig mange tiltag, og det står også klart i den her redegørelse. Det er ikke nok med at fastsætte en grænse, men grænsen er en mulighed. Fordi vi har rigtig mange sociale hjælpetiltag, støttetiltag i dag. Men hvis ikke, og grænsen det bliver ikke det eneste tiltag, vi har. Men det vigtigste er at kunne være enige politisk, selvom koalitionerne og valgperioderne skifter, så at vi har et stabilt grundlag for grænsen. Mio snakkede om den her grænse i 2013 og igen i 2015. Og nu står der i redegørelsen. Og nu har vi en redegørelse. Hvorfor har vi en grænse nu i forvejen? Det blev også taget op i 2007 i Inatsisartut. Og der har ikke været et flertal til at bakke op om det. Så derfor er jeg rigtig glad for, da jeg hørte om, at et flertal af partierne var interesseret i at samarbejde omkring det og støtte op omkring fattigdomsgrænsen. Så nu har vi et godt grundlag for at arbejde videre på det. Og redegørelsen her har givet os gode værktøjer for at arbejde videre for at fastsætte en fattigdomsgrænse. Vores vigtigste arbejde er at kunne blive enige om begrebet politisk. Randi Naalakkersuisut synes, det her er en rigtig god mulighed. Hvor meget vil I være med til at samarbejde?
Vi samarbejder selvfølgelig omkring de ting, vi kan, men som vi ved, så har vi uenighed omkring, hvilke løsninger er de bedste rent politisk. Som sagt synes vi, at folkeskolen og uddannelser, at der skal rettes op på rigtig mange ting i de områder. Men også med tidlige indsatser ved at give forældrene et større ansvar. Og vi synes tiltag og tidlige indsatser, som hjælper forældre med at kunne tage et større ansvar, dem synes vi er rigtig vigtige. For eksempel er ludomani og hashmisbrug og alkoholmisbrug en af de vigtigste årsager til den her fattigdom. Så der er rigtig, rigtig mange ting, man kan komme ind på, og rigtig mange ting, vi kan være enige om. Men vi kommer helt sikkert også til at være uenige omkring nogle ting. Men vi håber naturligvis på at få noget godt ud af det her, og kan blive enige om nogle ting. I redegørelsen står der også, at der skal undersøgelser til, før der bliver taget en beslutning. Skal der så først laves en masse rapporter, før der bliver taget en beslutning? Skal vi vente endnu? Man kan godt forestille sig, at man bliver enige om, at vi skal arbejde for at fastsætte en grænse. Og vi kan tage udgangspunkt i den viden, vi har i dag. Og vi kan få styr på, hvilke ting vi ikke har viden på. Og på den måde kan vi arbejde videre på det, uden at skulle vente i rigtig lang tid først. Men jeg er meget enig med Randi i tidlig indsats og forebyggelse på tværs af områderne og debatten omkring forældreansvarlighed og det at kunne tage ansvar. Det synes vi selvfølgelig også er rigtig vigtigt, og et rigtig vigtigt tiltag. Og det er på grundlag af disse, vi arbejder i Naalakkersuisut på det sociale område, på tværs af ansvarsområderne. Forældrenes ansvar. Så ud over det her med at fastsætte en fattigdomsgrænse, så er der en masse andet arbejde, som også er i gang, og vi har rigtig mange muligheder i forhold til tid, i forhold til at udvikle den her. Randi, de her ting går ud over børnene, som er vores fremtid. Og der skal en masse undersøgelser til, før vi kan sætte en grænse. Synes du ikke, at vi bør gøre noget lige nu? Jeg synes, at vi skal gøre noget lige nu, og det er meget vigtigt. Og det gør rigtig ondt at høre, hvad børnetalsmanden sagde. Og det er heller ikke rart at støde på sådan nogle ting i hverdagen og høre om dem. Men vi skal også kunne prioritere politisk, når vi udfører vores tiltag. For eksempel er tiden inde ikke lige nu til at hæve partistøtten, eller til at bygge en ny Inatsisartut-bygning, eller bruge flere penge til forsoningskommissionen. Og der bliver også snakket om boliger nu. Måske skal vi ikke snakke om dem lige nu, men måske mere de her konkrete ting omkring børn, som vi kan. Og bruge pengene på børn i stedet for. Give dem tøj, give dem legetøj og andre ting. Derudover synes jeg, at vi skal finansiere rigtig mange flere penge til de ansatte på folkeskolerne og dagsinstitutionerne, så de er bedre til at arbejde med børnene. Det vil også styrke vores tidlige indsats. Så vi skal være opmærksom på prioritering og finansiering. Lad os lige se noget omkring ulighed. Her kan vi se uligheden på baggrund af
indtægter fra 2002 til 2015. Grønlands statistik fortæller, at uligheden småt er begyndt at falde fra 2013 af, som følge af, at Naalakkersuisut har skabt flere arbejdspladser, f.eks. inden for byggeriet, og fordi der er kommet flere uddannelser, og på baggrund af det offentliges indsats over for familier. Randi, skal borgerne i Grønland have lighed? Uanset hvor meget vi vil, så kommer der ikke til at være lighed. Fordi vi bliver nødt til at finansiere flere penge til uddannelsen. Så dem, der ikke har en uddannelse, får en uddannelse, og dermed har flere penge. Vi skaber ikke lighed ved at tage penge fra den ene lomme og flytte dem over til de andre. Vi skal have rollemodeller, så vi også kan udvikle os personligt og være i stand til at tage ansvar for os selv og for vores familie. Sara, er der behov for lighed i Grønland? Der skal være mere lighed, og det er vores mål fra Naalakkersuisut. Og der synes jeg, det er vigtigt, at lighed, at huske på, at lighed og det at være ens er noget andet. Lighed er ikke det samme med, at vi alle sammen skal være ens. Vi ved godt, at vi alle sammen er forskellige, og det er også en styrke. Men det vi snakker om, det er de forhold, vi lever under. Lighed er grundlæggende for et stærkt og sundt samfund, hvilket er et af Naalakkersuisuts vigtigste mål. Og som vi så i de tal her lige før, så vi, at uligheden faldt stort i 2005 på baggrund af en skattepolitik. Ændring af en skattepolitik. Så der er rigtig mange ting, vi kan ændre på for at skabe mere lighed. Og jeg vil gerne understrege, hvor vigtigt det er, at vi alle sammen har et ansvar og skal have viljen til at skabe et bedre liv. Og ved at skabe rammerne rent politisk, så er der rigtig mange ting, vi kan gøre. Så vi kan ikke bare lade være med at gøre noget for at bekæmpe ulighed. Der er ikke så stor ulighed i Grønland, så kræver det mere arbejde. Uligheden er faldet, men den ligger stadig højst blandt de nordiske lande. Så Naalakkersuisuts budskab er, at vi stadig har meget arbejde foran os. Vi har gjort noget. Vi har lavet reformer omkring børnetilskud og boligtilskud i januar, og vi har indført ensprissystemet for at bekæmpe ulighed. Randi, kort har vi behov for ulighed. Som tidligere sagt, så kommer vi ikke til at skabe lighed, uanset hvor meget vi vil det. Men der er sket en udvikling, og jeg synes stadig, at vi skal arbejde mere på folkeskolen og højne uddannelsesniveauet. Her kan vi også se, at børn mellem 18 og 24 år, rigtig mange af dem er arbejdsløse. Og det er dem, som fortsætter i fattigdom, eller udvikler sig til fattigdom, hvis ikke vi griber fat i dem og arbejder for dem. Vi kunne nok ellers debattere i længere tid, men vi skal til at slutte af nu. Mange tak, fordi I så med, og tak til mine gæster. God aften.